Kan jeg vide, om det er bedre nu? Er der lyd igennem? Jeg prøver lige at putte mine høretelefoner i igen. Og se om... Lyd igennem nu? Ja, fantastisk. Og der er altid et eller andet, der lige skal drille. Med sådan en som mig i hvert fald. Men velkommen alle sammen. Og ja, jeg har glædet mig til at dele mine tanker om... dels hvordan man bliver en dygtig sparringspartner, og også om min nye uddannelse, Heart Coach. Og jeg har tænkt mig at dele det næste, som jeg er lidt i, jeg er sådan lidt i tvivl om, om vi skal bruge en halv eller en hel time. Men jeg har tænkt mig sådan at dele den her aften op i først at fortælle lidt om sådan generelt, hvad skal der til, for man bliver en dygtig sparringspartner. Og, og så vil jeg fortælle om Heart Coach, min nye uddannelse og de 5 moduler, der ligger i den. Og I må rigtig gerne stille spørgsmål undervejs. Jeg skal nok prøve at følge med og svare på dem så godt jeg kan. Og jeg ved godt, at de er forsinket, så vid også det. Så hvis jeg ikke lige svarer, så er det ikke nødvendigvis, fordi jeg ikke har set det. Eller så er det sikkert, fordi jeg ikke har set det. Men så er det formentlig, fordi det lige er forsinket et øjeblik. Så jeg tænker, at jeg først lige vil løbe igennem med jer det, som jeg kan se skal til, for at man bliver en rigtig dygtig sparringspartner. Og i virkeligheden så gælder det her alle områder af livet. Det gælder både, når vi gerne vil være dygtige sparringspartner for vores partner, for vores børn, for vores medarbejdere, hvor som helst. Og det gælder selvfølgelig i særdeleshed, hvis vi er professionelle og gerne vil være dygtige coaches eller terapeuter eller ledere for andre mennesker, men i virkeligheden det jeg kan se, det er, at det gælder alle steder. De ting jeg har øvet mig i igennem mit virke er de samme jeg har øvet mig i som terapeut og som mor for eksempel. Så jeg tænker, at det her, det er virkelig noget alle kan få noget ud af. Og jeg har lavet sådan en oversigt med 10 punkter, som jeg lige starter med at løbe igennem, og stille endelig spørgsmål undervejs. Punkt 1 for alle gode samtaler er nærvær. Og jamen, måske skal jeg lige, for jer der ikke kender mig, introducere mig selv. Jeg hedder Kisa Paludan, men det ved I sikkert godt. Og er spirituel psykolog. Jeg siger psykolog, men jeg kombinerer min sådan, psykologiske forståelse med en spirituel livspraksis. Og har været interesseret i det her med, hvordan man bliver en dygtig terapeut eller coach, men også bare en dygtig samtalepartner i rigtig, rigtig mange år. Og har også brugt mange år på at træne det her med mine venner og med min mand og med mine børn. Så jeg er blevet sådan meget klar på, i hvert fald, sådan som jeg ser det, hvad skal der til? Så punkt 1 er altså nærvær, og det ved vi jo godt. Og rigtig tit, så glemmer vi det bare alligevel. Fordi hvad vil det overhovedet sige at være nærværende? Og for mig handler nærvær om, at jeg er til stede i mig. At jeg kan mærke mig selv, at jeg er forbundet med min krop og med mit hjerte, og er hjemme i mig selv. Og nogle gange gør vi det, når vi prøver at forbinde os med andre mennesker, at vi nærmest går lidt ud af os selv og over i andre mennesker, for på den måde at forbinde os med dem. Men det er jo sådan, at hvis vi ikke er rigtig forbundet med os selv, ikke er helt hjemme i os selv, så er der ikke rigtig nogen at forbinde sig med, så er det ligesom sådan et tomt hus. Så nærvær er sindssygt vigtigt, og nærvær indeholder jo rigtig, rigtig mange ting. Det handler jo også om, at jeg er til stede med det, der bliver sagt, er jeg til stede i samtalen, frem for at være oppe i hovedet, eller i fortid eller fremtid, som vi jo rigtig, rigtig tit er, og rigtig tit faktisk bruger meget energi på. Så kræver det, at jeg er der, at jeg lytter, og at jeg har taget stilling til, at det er det, jeg vil lige nu. Så det er punkt 1. Jeg skal nok komme til at snakke lidt dybere om de her ting, efterhånden, som det skrev frem i programmet. Punkt 2 er det, som jeg kalder ydmyg nysgerrighed. Og jeg har faktisk kørt sådan en uddannelse før, og det jeg kunne se typisk galt, og det jeg kan se typisk og galt i det hele taget, når vi taler sammen, det er, at vi kan komme til at mangle det her, som jeg kalder ydmyg nysgerrighed. Og for mig handler det om, at jeg holder mig hele tiden åben og nysgerrig og ydmyg i forhold til at have forstået den anden. Og det betyder, at jeg ikke laver historier om den anden, at jeg ikke går ind i mødet med den anden med en masse forhistorier eller forforståelser, at jeg ikke nødvendigvis analyserer den anden, men virkelig sådan holder mig nysgerrig og åben og ydmyg, også forstået i den forstand, at jeg bliver ved med at spørge ind til noget, indtil jeg virkelig er sikker på, at jeg har forstået. Og det jeg kan se rigtig tit går galt, det er, at vi
mister lidt den her ydmyghed, fordi vores ego kommer på banen og gerne vil vise, at vi er kloge, eller lytter, eller gode til at analysere, eller har et godt råd, eller sådan noget. Og i virkeligheden kommer til rigtig tit at ødelægge noget af den her sådan, meget, meget fine ting, der er i mødet mellem mennesker, når vi holder os bare nysgerrige og åbne og ydmyge i forhold til, det er ikke sikkert, jeg har forstået. Vi er meget forskellige som mennesker, og det ved vi jo godt. Og det ved vi godt, og samtidig så kommer vi rigtig tit til alligevel at lægge vores egen sådan, livsforståelse, vores egen måde at være i verden på, ind over andre mennesker. Og det betyder nogle gange, at vi alligevel ikke lytter rigtigt, at vi alligevel ikke er sådan helt nysgerrige og åbne. Og, fordi det at være nysgerrig og åben og ydmyg betyder også, at jeg er i stand til at sætte mit eget ego til side. Det, som ville være rigtigt for mig, de analyser, som ville være rigtigt for mig, den måde, jeg ville ønske at blive mødt på, og virkelig er nysgerrig på, hvordan har den anden brug for at blive mødt. Så ydmyghed og nysgerrighed. I skal bare stille spørgsmål undervejs, hvis der er nogle spørgsmål til den her første del med nærvær og ydmyg nysgerrighed eller kommentarer. Jeg tror, at alle mennesker har prøvet at opleve at blive mødt med manglende nærvær, og også med sådan følelsen af at være sat i en bås på forhånd, eller der har været blevet mødt med forhistorier. Rigtig mange af os kender det måske, sådan meget gamle relationer, hvor vi selv kan komme til at ryge ind i gamle roller, men hvor vi også måske bliver mødt med nogle forhistorier om, hvordan vi er, som måske slet ikke er relevante længere. Og hvor ubehageligt det dybest set er. Ja, jeg havde faktisk selv en meget sjov oplevelse på et tidspunkt med en mandlig coach i sådan en kvindegruppe, jeg er en del af. Og jeg havde faktisk fået ham anbefalet, og han var psykoterapeut, og han havde rigtig mange år på bagen. Og da vi havde sådan en runde, hvor vi alle sammen fortalte om vores liv, og det bare, jeg giver det her eksempel, fordi det var et rigtig godt eksempel på, hvor nemt det kan gå galt. Og jeg lagde mærke til i den her runde, at flere gange så lavede han nogle analyser af det, der blev sagt, som jeg vidste var forkerte, fordi det var nogle mennesker, jeg kendte rigtig godt. Og jeg kunne se, hvordan det sådan bragte dem af sporet og ind i noget andet, som slet ikke var det, der egentlig var relevant, eller det, de egentlig havde på hjertet. Og da det blev min tur, han gjorde det med mig, så sagde jeg det til ham, at det var en forkert fortolkning, og fortalte også, hvad det gjorde ved mig at blive mødt på den måde med de her fortolkninger og forhistorier, og med den her manglende dybest set sådan, ydmyge nysgerrighed, som jeg elsker at blive mødt med, og som jeg tror, vi alle sammen faktisk elsker at blive mødt med. Så det er også en af tingene, som er super vigtige. Det næste hænger sammen med det her, det er din lytteevne, altså vores evne til at lytte til det, der bliver sagt. Og det vil vi måske være mange, der siger, at jeg er en god lytter, men rigtig tit kan jeg se, at når vi selv synes, vi er gode lyttere, og faktisk har gjort os umagen, og måske endda også har sat os ind i, hvordan man lytter godt og nærværende til andre mennesker, så gør vi det alligevel tit på sådan en måde, at vi så analyserer det, der bliver sagt, eller laver historier omkring det, eller på en eller anden måde er op i hovedet i forhold til det, frem for bare at give slip på vores tanker, vores analyser om det, og blive sådan helt nærværende i forhold til det, der bliver delt med os. Og det har de fleste af os faktisk rigtig, rigtig svært ved. Og det, jeg kan se, der sker, når vi bliver lyttet til på den måde, det er, at det, vi har på hjertet, og det, som virkelig kommer fra dybt fra vores sjæl, det får lov at folde sig ud. Og man kan sige, det at lytte på den måde, det er rigtig meget også en personlig indstilling, at være i stand til netop at kunne sætte mit ego til side, kunne sætte min sådan analytiske apparat lidt til side, i hvert fald for en stund, for at kunne skabe et rum, hvor jeg signalerer, at her er der plads og rum til, at det du har på hjertet, kan få lov at folde sig ud. Og det jeg kan se, det er, at så er der meget større chance for, at dem vi taler med får adgang til, at leve deres egen, eller få adgang til deres egen indre visdom. Og der skal meget lidt til, at vi kommer til at signalere, det er bitte små ting tit, som gør, at vi kan komme til at signalere, at jeg ikke lytter helt lige så opmærksomt, og som kan ødelægge noget i flowet for den anden. Så altså lytteevne er en stor ting. Så har jeg skrevet tillid, og i det der mener jeg både tillid til mig selv, som lytter eller sparringspartner for et andet menneske, og have tillid til, at det kan jeg godt. Men også at have tillid til, at den anden har visdom og svar i sig, som jeg kan hjælpe med at bringe ud i lyset. Og tillid til, at alting er, som det skal være, også når livet går rigtig ondt, også når det er svært, det der bliver talt om, så have tillid til, at det er okay. Så tillid er en stor ting.
Og hvis jeg ikke kan have tillid til mig selv i samtaler med andre mennesker, så er det klart, så vil det smitte af på den tillid, de føler, de kan have til mig. Og tillid kommer, sådan som jeg ser det, meget sådan dybt inden. Er i virkeligheden ikke en ting, vi bare kan bilde os selv ind, at vi har. Og vi ved som regel også, eller mærker det tydeligt, når der er mennesker, vi sådan har umiddelbart tillid til. Så har jeg skrevet kærlighed. Og det ligger der meget i, men en af de sådan super vigtige ting for mig, det er, at det at være en dygtig sparringspartner for andre, handler i høj grad om, at jeg hviler i mig selv, og at jeg har kærlighed til mig selv. Fordi det er sådan, at jo mere jeg har kærlighed til mig selv, jo mere jeg elsker mig selv, jo mere jeg sådan har ryddet op inde i alle mine indre rum, og skabt ro og kærlighed og balance og lys i dem alle sammen, Jo mere bliver jeg også i stand til at rumme det i andre mennesker. Så jo mere rummelig og kærlig jeg er i forhold til mig selv, jo mere rummelig og kærlig bliver jeg også naturligt i forhold til andre. Og det behøver vi ofte faktisk ikke engang at sætte ord på. Det kan andre mennesker tit godt mærke, at der er sådan kærlighed og medfølelse for alt. Så det er også en sindssygt vigtig ting. Det kommer jeg til at tale en del mere om, når jeg snakker om heart coach om et øjeblik. Fordi det er en stor ting, det er. Men kærlighed for mig handler også om i samtaler at være i stand til at tune ind i sådan den universelle kærlighed. Den her følelse af, at vi altid er okay, og at universet har os, og at universet er kærligt, samtidig med, at vi kan være i det, der er svært i livet lige nu. Jeg kommer mere ind på det om lidt. Så synes jeg jo, at en af de sådan helt store vigtige ting i forhold til det at være en dygtig samtalepartner handler om, om at have selvindsigt simpelthen, handler om, hvorvidt vi har udviklet os, og hvor godt vi kender os selv. Fordi det, jeg kan se, det er, at hvis jeg har for mange sider af mig selv, eller for mange sådan mørke kroge i min opvækst og historie, jeg ikke har kigget på, så vil det smitte af, uanset om jeg ved det eller ej, i min samtale med andre mennesker. Det vil smitte af på den måde, at de ting, som jeg har svært ved at forholde mig til i mig selv, dem vil jeg også formentlig kunne have svært ved at forholde mig til i andre mennesker. Eller jeg kunne komme til at bringe min egen historie ind i samtalen. Og det kommer jeg også til at tale lidt mere om, hvordan vi kan komme til det, og hvor vigtigt det er at kunne skelne mellem objektiv og subjektiv empati. Det skal jeg nok forklare lidt mere om lidt. Så er en vigtig del af det at være en god samtalepartner, det er også at have en eller anden form for overblik eller struktur over en samtale. Så det kan lyde svært, fordi vi på den ene side skal være nærværende, og give lidt slip på den analytiske evne, og samtidig så skal vi have sådan en observatør siddende på skulderen, som er opmærksom på, hvor er vi henne i den her samtale. Hvis vi er gået ud af en sidevej, så skal jeg være opmærksom på, at det vi går ud af den her sidevej. Så, og det er sindssygt vigtigt. Jeg kan huske, for det er snart mange år siden, der havde jeg to gode veninder, og jeg synes, at mange af vores samtaler var sådan ustruktureret, forstået på den måde, det kan jeg faktisk se, at rigtig mange menneskers samtaler er, forstået på den måde, at en af os kunne ligesom bringe noget på banen, og så kunne vi snakke kort om det, og så ville vi skifte emne til noget andet, eller måske noget, der var relateret, men alligevel ikke rigtigt det. Og jeg kunne mærke, at jeg kom til at savne sindssygt meget sådan at gå i dybden en ting ad gangen, og gøre en ting færdig, og at vi ligesom holdt en eller anden form for struktur i de her samtaler, også selvom det bare var, at vi sad på en café og delte, hvordan vi havde det. Fordi det, der rigtig tit sker, når vi ikke har struktur eller overblik over en samtale, det er netop, at vi kommer til sådan at drifte rundt til for mange forskellige områder, og kan give os følelsen af, at når vi går fra den her samtale med hinanden, at så har vi ikke rigtig fået udtømt noget, så vi ikke rigtig kommet i dybden med noget, vi har ikke rigtig måske lært noget, eller blevet klogere på noget med os selv eller med hinanden. Så det er en sindssygt vigtig ting, jeg synes det er vigtigt i alle samtaler. Jeg synes det er selvfølgelig i særdeleshed sindssygt vigtigt i en professionel samtale. Så som punkt nummer 8 har jeg skrevet at kende psykens struktur. Man kan sige, at det er virkelig et plus, også i private, ikke professionelle samtaler, at have en eller anden form for forståelse for vores gamle overlevelsesstrategier, og hvordan vi typisk udvikler os gennem barndommen. Men det er jo selvfølgelig i særdeleshed sindssygt vigtigt i professionelle relationer, eller professionelle samtaler. Det kommer jeg også til at tale mere om lidt. Så har jeg skrevet, det her med at have adgang til sin intuition er sindssygt vigtigt i samtaler. Og i et samfund, hvor vi er ret vant til
at have tillid til sådan vores mentale kapacitet, og tro, at vi skal regne ting ud og analysere os frem til ting, så kan det egentlig godt være en lidt svær ting. Jeg har rigtig tit oplevet som psykolog med klienter, og have tilladt mig at slippe lidt mine analyser et øjeblik, og så have opdaget, hvad der kan komme i stedet for, når jeg har lyttet til min intuition. Og nogle gange har det, jeg har fået adgang til fra min intuition, slet ikke været noget, jeg havde kunne regne ud eller analysere mig frem til. Så det her med at lytte til vores intuition eller gå med vores mavefornemmelse er også utrolig vigtigt i samtaler. Så synes jeg, og det kommer jeg også til at snakke lidt mere om lige om lidt, at det her med at kunne kende forskel på ego og essens eller frygt og kærlighed er rigtig vigtigt, fordi at når vi har rigtig, rigtig gode samtaler med andre mennesker, i hvert fald for mig er det sådan, at så får jeg adgang til et eller andet dybere i mig. Så får jeg adgang til sådan en visdom inde i mig. Så holder jeg op med at fortælle historier om, hvem jeg er og hvordan mit liv er, eller sådan, som bare kommer fra mit ego. Og for mig er det som er virkelig, virkelig givende gode samtaler med andre mennesker, det er samtaler, hvor vi i højere grad bliver i stand til at tune ind i det, som vi har adgang til fra vores essens eller sjæl sammen. For mig er det virkelig, virkelig stort at kunne det. Så det var lige sådan 10 hurtige punkter i forhold til, hvordan bliver man en dygtig sparringspartner. Der er rigtig meget mere i det. Jeg har også lavet en lidt mere udførlig beskrivelse af de her 10 punkter, der ligger inde på min hjemmeside. Det skal jeg nok snakke om til sidst. Er der nogle spørgsmål lige til den her del, inden jeg begynder at fortælle om hard coach-uddannelsen? Okay, er I der stadigvæk? Ja, det håber jeg. Godt. Så, jeg har lavet den her hard coach-uddannelse, fordi jeg synes, at der mangler, det kan sagtens være, at der er noget andet, der minder om det, men det jeg har kunne se, det er, at jeg synes, der mangler en eller anden form for uddannelse, hvor vi bevæger os lidt væk fra det, som i hvert fald mange coachuddannelser har fokuseret omkring, som har været måske sådan lidt mere mental tilgang til mennesket, og en tilgang, som har handlet om, hvordan vi stiller de rigtige spørgsmål, og hvordan vi hjælper mennesker med at lave målsætninger for deres liv, og handle på de målsætninger. Og det er ikke, fordi det ikke er sindssygt vigtigt at være dygtig til at stille de rigtige spørgsmål, eller måske kunne hjælpe mennesker med at lave målsætninger, eller blive klar på, hvad de vil overhovedet, fordi det er der rigtig mange mennesker, der kan være i tvivl om. Men for mig er det en meget lille del af det, der skal til for at være en dygtig coach, eller terapeut, eller psykolog. Og jeg har også haft lyst til at putte og blande den her tilgang, hvor jeg både har sådan min psykologfaglige ballast med mig, og hvor jeg har mit sådan meget spirituelle livssyn med mig. Fordi jeg synes, at de to går så fuldstændig fantastisk hånd i hånd. Så det her er en uddannelse for alle. Men man kunne sagtens være psykolog og tage den her uddannelse. Man kunne også allerede have en coachuddannelse eller en anden terapeutisk uddannelse. Man kunne bare være forældre, eller bare være et menneske, der gerne vil udvikle sig, eller en leder, eller hvem som helst, der gerne vil kende sig selv bedre, og måske blive en dygtig sparringspartner for andre mennesker. Og så er det også en uddannelse, hvor jeg inddrager enneagrammet, og for jer, der ikke kender enneagrammet, så er det et personlighedstypesystem med 9 personlighedstyper, som jeg virkelig bidt af. Fordi at det er et psykospirituelt system. Det er et system, der både forklarer, hvordan vi fungerer, når vi er identificeret med vores ego eller med vores historie, men det er også et system, der virkelig, virkelig smukt forklarer, hvordan vi på forskellige måder, for det er forskelligt afhængig af, hvilken type vi er, får adgang til vores essens, og hvad det helt præcist er, vi får adgang til i vores essens, når vi udvikler os. Og sådan helt overordnet set, så for mig, der handler al udvikling dybest set om kærlighed. Og det gør det, fordi at det, jeg kan se, det er, at jo mere bevidsthed vi får om vores mønstre, jo mere vi giver slip på og løsner op for og bearbejder de sorg og traumer, vi kunne have med os fra vores opvækst, jo mere vi gør os fri af vores bagage, jo mere bliver vi i stand til at opløse de blokeringer for den kærlighed, som allerede bor i os. De blokeringer, der kunne være for at leve i overensstemmelse med vores sjæl. Så hvor meget udvikling nogle gange bliver talt om på en sådan måde, at man udvikler sig fra et sted til et andet, eller man ændrer på sig selv, eller bliver en bedre udgave af sig selv.
så ser jeg det slet ikke sådan. Jeg ser det sådan, at vi allerede er hele, at vi allerede er elskelige og elskede og vise og allerede er lys. Og at vi med vores personlighedsstruktur og alle de oplevelser, vi alle sammen har med os igennem vores opvækst, blokerer for at få adgang til det. Så for mig at se handler udvikling om at blive i stand til at kunne iagttage vores mønstre og være med dem og opløse dem hver gang de opstår. Og det vil de gøre igen og igen og igen igennem livet, sådan så vi for hver gang vi er med dem, opløser en lille smule mere. Sådan så vi for hver gang vi er med dem og opløser en lille smule mere, får en lille smule mere adgang til at finde hjem til os selv. For mig handler udvikling om at finde hjem til os selv. Og det, jeg kan se, vi finder hjem til, det er kærlighed. Det er, det er kærlighed til os selv, og det er kærlighed til andre mennesker. Så for mig er det her med at gerne vil skabe den her uddannelse og lære andre mennesker, hvordan vi kan guide mennesker i den her retning, det handler alt sammen om kærlighed. Det handler alt sammen om at være med til at kunne bidrage i verden. Fordi det er den måde, jeg ser, vi allerbedst kan bidrage på. Ved at skabe fred og kærlighed inden i jer selv. Så modul 1 i Heartcoach, jeg skal se om der er nogle spørgsmål. Okay. Så modul 1 i Heartcoach handler om rammer, om spørgeteknik, om nærværende lytning og om enneagrammet. Man skal have en eller anden form for basis enneagramviden for at starte på den her uddannelse. Det er sådan egentlig den eneste forudsætning. Og det kan man have alle mulige forskellige steder fra. Der er alle mulige dygtige enneagramudbydere i Danmark. Og jeg har også selv lige sat en enneagram basisuddannelse op, der starter i januar, så man får mulighed for at tage det forud for forløbet her, hvis man ikke har noget enneagramviden allerede. Og det er så vigtigt, fordi enneagrammet er en rimelig stor del, og det spirituelle enneagram er en rimelig stor del af den her uddannelse. Så modul 1, der lærer vi både noget om, hvordan vi sætter rammen for en samtale, vi lærer noget om, hvordan vi stiller spørgsmål, altså, og vi lærer selvfølgelig noget om spørgeteknik, og hvordan man stiller åbne spørgsmål, men for mig er det her med at stille åbne spørgsmål og spørgeteknik meget mere et spørgsmål om en indre indstilling, mere end det er en teknik, jeg skal lære. For mig handler det meget mere om at blive nærværende og virkelig have, som jeg snakkede om før, den her sådan åbne, ydmyge tilgang til andre mennesker. Ja, man kan blive certificeret coach, er der en, der spørger om. Jeg skal nok snakke lidt mere om certificeringsdelen til sidst. Så det er det, vi sådan starter modul 1 med. Vi starter også modul 1 med at træne nærværende lytning. Vi starter modul 1 med at gå på opdagelse i, hvad er det i mig, der kunne spænde ben for at være nærværende, for at kunne det her med nærværende lytning. Og vi kigger lidt på, hvordan er det forskelligt at coache forskellige enneagramtyper. Fordi det er rigtig forskelligt, hvad vi har brug for. Det er rigtig forskelligt, hvordan vi har brug for at blive mødt. Og det er et fantastisk redskab at have adgang til at vide, ja, hvor forskelligt det er. Og vi kommer også til at arbejde med kropssprog, altså alt det, vi selv siger og signalerer med vores krop uden ord, og også bliver gode til at spotte det, som andre mennesker signalerer uden ord. Så det er ligesom kort om modul 1. Der vil være til hvert modul noget litteratur, der skal læses. Til det her modul handler det blandt andet om energifrekvenser. Det handler om personligt, det handler om kropssprog, og så skal vi læse en bog, som hedder, eller lidt af en bog, der hedder Towards the Psychology of Awakening. Jeg har valgt sådan en hel masse forskellige litteratur ud, som er noget af det, jeg sådan selv føler mig allermest inspireret af. Og jeg synes, det er virkelig, virkelig fantastisk litteratur. Der er til hvert modul cirka 100 siders læsning, og mellem hvert modul er der en træningsaften. Mellem modul 1 og 2 er der en træningsaften, som foregår bare 2 og 2, og mellem de andre moduler, der mødes vi alle sammen og træner med mennesker udefra, som ikke er en del af uddannelsen. På modul 2, den hedder Personlighedens Fundament, og den har jeg taget med, fordi jeg faktisk synes, at man skal vide noget om Personlighedens Fundament, når man coacher eller rådgiver andre mennesker, så skal man vide noget om, hvordan er det egentlig, vi udvikler os i den tidlige barndom, så vi kommer til at læse lidt Freud og lidt Jung og lidt Karen Horney, og vi kommer til at kigge lidt på, hvad siger teorierne om
sådan den psykodynamiske udvikling gennem livet. Vi kommer også til at kigge på, hvad siger enneagrammet om vores overlevelsesstrategier, både vores egne og andres. Og min erfaring er, at det er sindssygt vigtigt, at vi er i stand til at spotte både vores egne og andres overlevelsesstrategier, fordi hvis vi ikke kan det, og ikke er opmærksom på det, så bliver det faktisk rigtig, rigtig svært at hjælpe andre mennesker, fordi det jeg kan se, det er, at det er de tidlige overlevelsesstrategier, vi har lavet i livet, er så sindssygt stærke, så selvom vi kan se al mulig god fornuft i at gøre noget andet, end det de byder os, og træde ud af den comfort zone, vi lever i vores overlevelsesstrategi, så er de ekstremt stærke, hvis vi ikke også arbejder med indre barn for eksempel. Så på det her modul kommer vi også til at arbejde noget med nogle enkle teknikker til, hvordan kan man arbejde med indre barn. Så man kan sige, med den her uddannelse, der bryder jeg også lidt det her med, at enten er man coach, hvor man så kun, og sådan er det måske heller ikke så sort-hvidt, men der har været en tendens til, så, hvor man vejleder fremadrettet. Jeg tror helt personligt ikke på, at det er muligt at sætte mål og arbejde med noget fremadrettet i livet, medmindre vi også inkluderer alt det, vi har med os, som kunne spænde ben for det. Fordi eller det kan vi godt, vi kan godt snakke om det, vi kan godt sætte nogle mål, men det jeg kan se, det er, hvis vi ikke får ryddet op i og er opmærksom på, hvad er det, jeg har med mig i min bagage, som kunne spænde ben, så bliver det rigtig svært. Så bliver det rigtig svært at hjælpe mennesker på sigt, så bliver det sådan nogle hurtige lappeløsninger. Jeg håber, det giver mening. Modul 3 handler om at gøre sig fri af sine mønstre. Det er et modul, der hedder at gå fra frygt til kærlighed. Og det er et modul, der handler rigtig meget om hvordan vi bevæger os i bevidsthedsniveauer. Det er et modul, der handler om både de 9 bevidsthedsniveauer, der er inden for enneagrammet, og hvordan de forskellige typer ser ud i de her forskellige bevidsthedsniveauer. Fordi det er sådan, at afhængig af det bevidsthedsniveau, vi er på, så agerer og tænker og føler vi virkelig, virkelig forskelligt. Så man kan se en type på niveau 2 og en type på niveau 6 se så forskelligt ud, at man slet ikke kan forstå, at det er den samme type. Så det er et modul, hvor der handler om det her med bevidsthedsniveauer. Det er et modul, der handler om, hvordan vi bevæger os i vores bevidsthed. Det er et modul, der handler om, hvordan vi går fra et sådan automatiseret automatpilot-liv til en højere bevidsthed. Det er et modul, der handler om, hvordan vi går fra at leve et frygtbaseret liv til et kærlighedsbaseret liv. Fordi jeg tror i virkeligheden, at det er sådan, at når alt kommer til alt, så er der kun de her 2 grundlæggende følelser, frygt eller kærlighed, og at alt andet kommer derfra. Og derfor så kommer vi også til, fordi en af mine sådan store inspirationskilder, at lege lidt med at kigge lidt på nogle af de ting, der ligger i A Course of Miracles. Og vi kommer til at blive sådan kloge på forhåbentlig forskellen på sjæl og ego, på hvad er det, der stikker af fra os, når vi identificerer os med vores ego, og hvad er det, vi alle sammen har adgang til på sjælsniveau. Og det er igen forskelligt fra type til type, og jeg synes, det er så sindssygt smukt, den her rejse i virkeligheden ind til sjælen eller tilbage til os selv. Så det er også et modul, der handler om, så hvordan bliver vi i stand til at være til stede med andre mennesker, hvor vi er nærværende med det, som for eksempel gør ondt i livet lige nu, og empatiske i forhold til det. Og det er et modul, der samtidig hjælper os med at få adgang til, så vi kan på den ene side holde mennesker i det her space, hvor vi anerkender og har empati med, at det gør ondt der, hvor de er. Og samtidig have adgang til inden i os selv en sådan dyb tillid til et kærligt univers. Og kærligheden i os selv og kærligheden i alle mennesker. Og dyb tillid til, at vi altid, også når vi holdt, eller også når vi har glemt det, og også når livet går rigtig ondt, er holdt af noget, som er større end os selv. Sig til, hvis der er nogle spørgsmål til den del. Det er sådan en lyngennemgang. Hvert modul tager 2 dage. Modul 4 handler om at lære elske den du er. Elske den du er, bruge sit eget og andres selvværd. Og handler også om at forstå i os selv, hvilke blokeringer har jeg for virkelig at elske mig selv. Og det jeg kan se, det er at
hvis vi skal være dygtige sparringspartner for andre mennesker, så skal vi kende os selv sindssygt godt. Så når folk nogle gange spørger mig, hvordan finder jeg en dygtig psykolog eller terapeut, og kan du anbefale nogen, så siger jeg som regel, prøv at spørge, hvor lang tid de har arbejdet med sig selv. For mig er det vigtigere, end hvilken uddannelsesmæssig baggrund man har. For mig er det vigtigere, at man har kigget på sig selv og arbejdet også terapeutisk med sig selv i så stor en udstrækning, at jeg virkelig kender mine egne mønstre. At jeg er opmærksom på, hvis der er rum inde i mig, jeg ikke har haft adgang til, hvis jeg har sorg eller smerte med mig, som jeg ikke har bearbejdet 100%. Fordi hvis jeg har det, så vil det smitte af på mine samtaler med andre mennesker. Hvis der er noget i mig, jeg ikke har bearbejdet, hvis der er følelser i mig, jeg ikke har adgang til, eller ikke tør gå ind i, så vil det påvirke min evne til at gå ind i de følelser sammen med andre mennesker. Og det kan være sindssygt subtilt, den måde vi sådan kan guide andre mennesker i en anden retning, eller væk fra det, som gør ondt i os selv, eller det, som vi har skygger på. Så hvis vi skal kunne det her også med at holde andre mennesker i sådan et kærligt space, så kræver det jo virkelig, virkelig at elske os selv. Så kræver det, at det er ikke noget, man bare lærer, så kan man det. Min erfaring er, at det er noget, vi kan arbejde rigtig hårdt på, og så er det noget, vi skal være opmærksom på hele livet, fordi hver gang vi bliver presset i livet og bliver presset på vores mønstre, så bliver vi også presset på vores egen kærlighed, fordi vores ego dybest set ikke helt forstår det der med, at vi er værd at elske bare som dem vi er. Så det her modul handler rigtig meget om dig selv, det handler om, og det gør hele uddannelsen, grundlaget for hele uddannelsen er, at det er sindssygt vigtigt, at vi kender os selv rigtig, rigtig godt for at være dygtig sparringspartner for andre mennesker. Men det her modul handler i særdeleshed om, hvad har du selv med dig i din egen bagage i forhold til det her med egen kærlighed. Og det handler selvfølgelig også om, hvordan kan du guide andre mennesker i at blive klar på, hvad de har med sig i deres bagage. Det handler om, hvordan vi kan opløse det, vi har med os. Det handler om, hvordan vi kan spotte negative tanker og vende dem og anerkende dem og være med dem. Og det handler om, hvordan vi kan guide mennesker til at finde hjem til dem selv. Og det er jo sådan min helt store ting, det her med egenkærlighed. Og det er det, fordi at jeg kan se, at det smitter af på alt andet i vores liv. Så hvis vi ikke arbejder med det, hvad enten det er for os selv eller for de mennesker, vi arbejder sammen med, så igen, så bliver det lappeløsninger. Jeg er tit sådan egentlig chokeret over, hvor mange mennesker, jeg hører om, der har gået i terapi eller til alt muligt forskelligt i deres liv, uden at nogensinde har snakket med dem om deres selvværd. Altså, fordi det handler jo dybest set om forholdet til os selv, altså hvordan har jeg det med mig selv. Så vi bruger rigtig meget tid og energi på at snakke om vores relation til alt muligt, vores arbejde og andre mennesker og alt muligt, frem for at kigge på relationen til os selv, fordi jeg faktisk tror, det er sådan, at den relation, vi har til andre mennesker eller til hvad som helst i livet, dybest set er et spejl af forholdet til os selv. Så jeg synes jo, det her det er et sindssygt vigtigt modul, og sindssygt vigtigt at få adgang til, både i os selv, så vi kan blive dygtige sparringspartner, men i særdeleshed også for at kunne hjælpe andre mennesker med at hæve deres selvværdsniveau og det er også et modul, der giver sådan en hel masse værktøjer og redskaber til, hvordan vi konkret kan arbejde med det her. Jeg har i 2015 udgivet bogen Elsk den du er. I år har jeg udgivet Mod til at være dig, og det er begge to bøger, vi kommer til at bruge i uddannelsen. Og vi kommer også til at bruge Robert Holdens Lovability og et par andre bøger i det modul. Ja, vi ser til, hvis der er nogle spørgsmål, eller så snakker jeg bare lidt videre. Modul 5 handler om nærvær, det handler om accept, og det handler om, hvordan vi finder hjem igen. Så modul 5 er en træning i, hvordan får jeg nærværspraksiser i min hverdag, så jeg ved, hvordan jeg finder hjem til mig selv igen. Fordi hvis vi tror, det er sådan, at hvis vi bare begynder at meditere eller går i terapi længe nok, så er vi altid bare connectet med os selv, så ryger vi aldrig ud af vores center, så tror jeg virkelig, vi tager fejl. Jeg tror, at det er noget, der kan blive meget, meget nemmere igennem livet, men jeg tror, det er en praksis, vi er nødt til hele tiden at være opmærksomme på, fordi livet er indimellem besværligt, og der sker alle mulige ting, som kan presse os. Og hvis vi ikke er nærværende nok, så er vi ikke opmærksomme på, at vores mønstre stikker af, når vi bliver presset i livet. Det kan bare være et periode, hvor vi har særligt travlt på arbejdet, eller har en konflikt med nogen, eller hvad som helst. Hvis vi ikke er nærværende nok til at lægge mærke til vores egne mønstre, så vil de stikke af. Så det her er et modul, hvor vi træner, hvordan bevarer jeg nærværet med mig selv,
og hvordan hjælper jeg andre mennesker med at bevare nærværet med dem. Og også et modul, der handler om, hvad sker der, når vi bare er nærværende med hinanden. Det er også et modul, der handler om accept, fordi rigtig meget af den ulykkelighed, eller frustration, eller stress, vi har i vores liv, handler i høj grad om manglende accept, og om, at vi har tendens til at leve vores liv sådan i fortiden eller fremtiden. Så det er også et modul, der handler om, hvordan træner jeg mig selv, og hvordan hjælper jeg andre mennesker til at tune mere ind i nuet, til at komme mere til stede i nuet, frem for at være i fortid eller fremtid. Fordi det er rigtig ofte sådan, at hvis vi kommer helt til stede i nuet, og er med det, der er, så opløser det sig ret hurtigt. Det, der rigtig tit sker, det er, at vi stikker af fra vores følelser, prøver at stikke af fra det, der er svært. Og det er faktisk noget af det, der er den største kilde til, dels at vi aldrig måske får gjort os ordentligt færdige med de ting, vi har med os, men også at vi der hele tiden vil være sådan rester af stress og frustration i vores system, som vi ikke får opløst helt. Og psyken er så sindssygt smart indrettet, at når vi tillader os at komme helt til stede, når vi tillader os at være nærværende med, hvordan vi har det, altså hvis vi for eksempel er ked af det, eller frustreret, eller et eller andet, så tillader at være fuldt med de følelser, så opløser de sig af sig selv. Så det er et modul, der handler om, hvordan gør vi det. Det er også et modul, der handler om, hvordan vi igen og igen, hver gang vi bliver bragt ud af balance, kan have forskellige teknikker til at finde hjem til os selv. Kan jeg give et eksempel på mønstre? Ja, kan jeg. Så et mønster kunne være, at hvis jeg bliver presset i mit liv, så mister jeg mig selv. Det kunne være et mønster for nogle af jer gramtyper, vil det være et typisk mønster. Så mister jeg adgang til mit hjerte, jeg mister adgang til min mavefornemmelse, jeg mister adgang til at være opmærksom på, hvad er egentlig vigtigt for mig. Og så går jeg måske ud i andre menneskers forventninger til mig, eller ud i at prøve at være noget for nogle andre. Og taber mig selv mere og mere, bliver måske mere og mere stresset, mere og mere ulykkelig. Det kunne være et mønster. Et mønster kunne også være, når jeg bliver presset, at så maser jeg bare endnu hårdere på, så skal jeg bare arbejde endnu hårdere, eller tage ansvar for alt, eller holde op med at regne med, at der er nogen, der rigtig kan hjælpe mig, eller tage ansvar for noget. Og det er meget typisk specifikt, hvad det er for nogle mønstre, vi falder ind i, når vi er presset, og i virkeligheden, og det er bare almindelig hverdagspres, jeg snakker om. Når det sådan er alvorlig pres i livet, så bliver de her mønstre bare forstærket endnu mere. Og det starter som regel på tankeplan. I min egen personlighedstype, så kan jeg se, at det, der først starter på tankeplan for mig, hvis jeg er presset, hvis jeg er for travlt, eller er presset af noget andet i mit liv, det er at begynde at tænke, at jeg skal arbejde hårdere, at jeg skal knokle mere, og at jeg står alene med ansvaret for tingene. Og det ligger totalt typisk til min type, og det ved jeg nu. Så når jeg kan begynde at iagttage sådan nogle tanker, eller begynde at iagttage, at jeg presser mig selv, så er jeg i stand til lige at trække vejret og prøve at gøre noget andet. Fordi hvis jeg bare fortsætter af det mønster, så bliver det værre. Så taber vi os selv endnu mere. Og det er også det, som bevidsthedsniveauerne i enneagrammet kan hjælpe os med at forstå. Giver det mening, det her med mønstre? Det kan være meget forskelligt. Det kan også være, at vi begynder sådan at fokusere på alt det, der burde være bedre eller anderledes, eller det, vi kunne rette op på i livet. Det kan også være, at vi tjekker ud, altså at vi bliver distanceret fra både os selv og andre mennesker, og sådan falder i søvn i livet. Ja. Hvor lang tid tager uddannelsen? Den løber over 5 måneder, og der er 2 hele dage hver måned, med altså træning imellem, og så bliver den afsluttet med en kort eksamen, og man afslutter også med at aflevere sådan 1-2 siders refleksioner over forløbet, så man skriver løbende, så efter hvert modul, så skriver man en 3-4 linjer, sådan opsummeret med, hvad har jeg fået ud af det her modul. Ja. Jeg kan lige give det mening, det her med mønstre, Sanne. Jeg kan se, du har skrevet om mønstre. Det håber jeg, ellers må du sige til. Nogle af de bøger, vi kommer til at læse del af, blandt andet den her A Return to Love, Marianne Williamson, det er Be Love Now, Ram Dass. Så er det min egen bog her mod. Vi kommer også til at læse lidt Baron Katie, ellers det, som er i forbindelse med det her med at arbejde med, hvordan vi bliver i stand til at være med livet, som det er. Vi kommer til at læse lidt af den her, Letting Go, The Pathway to Surrender, og den her, Towards a Psychology of Awakening. Og så selvfølgelig noget af Enneagrammets visdom. Vi kommer til at læse lidt af Robert Holdens
forkortet udgave af A Course in Miracles, og en hel masse mere. Ja, godt. Så lad mig høre, er der spørgsmål? Jeg vil super gerne svare på spørgsmål. Det er jo sådan, at dem, der har gået på kursus hos mig før, får en rabat på 2.500, og dem, der tilmelder sig uddannelsen inden for den næste uge, får 10%. Og alle er velkomne til at skrive til mig. Jeg vil super gerne ringe dig op, så hvis du har brug for at snakke om det her, det kan jo sagtens være, at du har brug for at snakke lidt mere personligt om, hvorvidt den her uddannelse er relevant for dig, så er du meget, meget velkommen til at skrive til mig på Messenger på Facebook, eller på min mail, kissersnabelag@paludan.dk. Så ringer du op, og så kan vi tage en snak om det. Der er en, der skal hun er kommet lidt for sent. En lille bitte opsummering, det tror jeg bliver svært, men jeg sender et link ud efter det her, så hvis du er tilmeldt det her, så kommer der et link ud, hvor du kan se det hele igen, hvor jeg fortæller om uddannelsen. Uddannelsen koster knap 30.000, 29.995, og dagene, ja, der er 2 dage i hver måned, fordelt på forskellige dage. Alle datoerne ligger på min hjemmeside under Heartcoach, og min hjemmeside er bare www.kissapaludan.dk. Og uddannelsen kommer til at finde sted inde i Empowerhouse, som er mit kursussted inde på Østerbro. Meget tæt på Østerport station og tæt på vandet. Ja, og der kommer vi også til at have, der bliver så 3 træningsaftener, vi har sammen, og en enkelt træningsaften, du har alene sammen med en anden på kurset. Vi kommer også til at lave en Facebook-gruppe, hvor vi kan skrive sammen og udveksle erfaringer. Og noget af det, som jeg kan se er så sindssygt vigtigt, det er, at det er virkelig svært at gøre det her alene, og selvfølgelig er det måske svært at tage sådan en uddannelse her alene, men det er det hele taget virkelig svært at udvikle os alene, og det er bare så fantastisk, det her med at være en del af et fællesskab, hvor der er støtte og nærvær, og det jeg kan se i mine andre grupper, jeg kører en del forskellige grupper, det er, at der opstår virkelig sådan meget stor og meget rørende, hver gang jeg kører grupper, bliver jeg virkelig rørt over det, sådan meget stor medfølelse og kærlighed og forståelse og respekt for hinanden, som jeg synes er virkelig, virkelig stort, og som i sig selv er ekstremt healende og udviklende. Ja, så link. Lad mig høre, om der er flere spørgsmål, så svarer jeg meget gerne på dem. Det kan også være, at jeg har været nogenlunde omkring det hele. Og ellers, som sagt, så skriv endelig til mig. Jeg vil meget gerne ringe dig op, så vi kan snakke om, hvorvidt det her er det rigtige for dig. Og ja, lad mig se. Jeg lavede et webinar for ikke så lang tid siden med en anden, hvor vi sagde, så nu kan I stille spørgsmål, og så ventede vi sådan 10 sekunder, og sagde farvel og tak for i aften, og så 2 minutter efter, så væltede vi med spørgsmål, så nu giver det bare lige et lille øjeblik. Nå, tusind tak, Susanne. Det er meget dejligt at høre. Det som jeg i hvert fald kan sige er meget kendetegnende for den måde, jeg arbejder på, udover at jeg kombinerer psykologien og det spirituelle, er, at jeg er ekstremt konkret. Jeg tror på, at vi udvikler os gennem træning. Så undervisning, der vil selvfølgelig være undervisning og oplæg fra min side, men det er kun med det formål, at man kan komme ud og træne det og prøve det af og komme til at tage ejerskab for det selv. Det jeg kan se, det er, at det vi udvikler os af, det er ved at træne det, ved at tage ejerskab for det, så mine kurser og også den her uddannelse er ekstremt sådan, praktisk og handlingsorienteret og meget sådan konkret anvendelig, og du vil opleve at få en hel masse redskaber. Jeg elsker at udvikle redskaber og gøre det hele tiden, og modeller og oversigter over alt muligt, som du kan bruge både i dit privatliv og dit professionelle liv. Lad os se, om der er andre spørgsmål. Okay, jeg tænker, at, og så håber jeg ikke, at der kommer en hel masse spørgsmål om lidt, når jeg har lukket af, men jeg synes, nu har jeg lige givet det lidt tid. Og ja, som sagt, skriv til mig, eller ring. Og uanset om du tænker, at du skal bruge den her uddannelse eller ej, så vil jeg bare virkelig opfordre dig til
at gå ud og elske dig selv og elske de mennesker, du har i dit liv, og gå ud og lade dit lys skinne, fordi det er det, vi er her for alle sammen. Så tusind tak, fordi I var med i aften, og have en fortsat rigtig dejlig aften.